Hej og velkommen til Girls Team hos Ung Kolding. Her på Girls Team, der spiller vi spil, og vi bærer kage, og vi sidder og snakker sammen. Og det er super hyggeligt på grund af os aldersforskellen, den gør noget mega fedt, fordi at man ligesom lærer folk at kende på forskellige niveauer og andre skoler, og det er bare blevet rigtig meget snakkehold, hvor det bare mega trygt at være, at man kan snakke om alle ting. Man får en masse nye bekendtskaber. Her på Girls Team, der kræver det ikke, at du kan noget specielt. Det handler bare om, at du er en pige, og at du gerne vil lære nogle nye at kende og have det sjovt. Ja, der er alle typer på det her hold. Vi snakker om mange forskellige ting, hvad der gør os glade, og hvad der gør os sure, og ligesom også kan hjælpe hinanden, hvis man har problemer, for eksempel. Det er ligesom et rigtig stort frirum at være her, og spiller også forskellige typer, og også nogle nye mennesker, som man ikke lige kender, og lærer en masse af dem. Her på holdet, der laver vi det, vi godt vil lave, og vi har ekstremt meget indflydelse på, hvad vi skal lave af aktiviteter her på holdet. Vi startede for eksempel første gang ud med at skrive alle vores idéer ned til, hvad vi godt vil lave de her gange. Så hvis det lyder som noget for dig, så tilmeld dig på ungkolding.dk. Vi ses!